Hej, jeg hedder Sofie, og som I kan se på et værelse, så er jeg også single. Jeg er mega desperat, og jeg har hørt om 5 solide scoretricks. Dem skal jeg ud og prøve af. Swing, swing, swing the spinning step. You wear those shoes and I will wear that dress. Oh, kiss me beneath the milky twilight. Boys, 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 I'm looking for a good time. Boys, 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 get ready for Nummer 1. Undskyld. Ja. Okay. Thank you. Tak. Jeg er her bare klodset. Okay. Ja, tak. De når ikke engang at spørge, hvordan det går, så er de videre. Så heller ikke med lidenhed kan score. Nummer 2. Jeg ved ikke, om du lagde mærke til mig derinde i Føtex. Jeg fulgte lidt efter dig. Nej. Det gjorde du slet ikke? Ikke helt det. Ej, øv. Jeg prøvede altså på at score dig. Okay. Men det har altså slet ikke hjulpet. Ikke desværre, nej. Nummer 3. Men nej. Tak skal du have. Det var pænt af dig. Tak skal du have. Er du single? Ej, tak skal I have. Ja. Jeg var klar til kamp, men jeg må desværre kaste tørklædet i ringen og give op. Der er kun opmærksomhed, men ingen kontakt. Nummer 4. Undskyld, der er vel ikke nogen af jer, der har noget ild? Desværre, vi er alt for sunde. Nå, Jeg kan hjælpe dig med alt andet, tror jeg næsten. nå for søren. Med alt andet. Næsten. Hvad skulle det være så? Det er en dårlig vane, men en god icebreaker. Folk reagerede på det, og jeg kunne også godt komme i kontakt med dem, så den kunne helt sikkert godt fungere. Nummer 5. Nej, undskyld. Den her fætter her, den virkede så heller ikke. Jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skal gøre. Sex sælger ikke. Det gamle trick. Jeg har nu prøvet en masse metoder af, og det virker ikke rigtig efter hensigten. Jeg kan godt komme i kontakt med folk, men det bærer ikke rigtig videre. Måske er det bare mig, der er noget galt med. Eller også så er folk bare for generte. Så derfor så går jeg tilbage til the good old fashioned way og drikker mig fuld. all by myself. Don't wanna be all by myself anymore. Hard to be sure. Sometimes I feel so insecure.